Hej og velkommen tilbage til GTA på dansk. I dag der skal Anders lige klare missionen, og det kan I følge med på. Han skal bare fyre den af, have det sjovt og hygge sig. Okay, så... det lyder ikke så fedt, at du siger. Okay, han skal bare have det sjovt, så følg med. Er der mere, jeg skal sige? Og jeg vil nok lige sige, at jeg er altså ikke prof til det der med at holde en kamera. Så hvis det sådan ryster lidt, så er det fordi, at jeg skriver altså samtidig. Ej, oh my god, kan jeg ikke holde det med? Hvor blev du lige pludselig mørk? Nå, ikke noget.